Hej blog og velkommen til den video. Det vil vise jer, hvad jeg klarer mig, hvordan jeg regner mit ansigt. Og jeg starter med at tage Derma, som er en make-up fjerner, der er uden parfume og alt det der, og den påfører jeg så på en lille bagrundal. Og så ellers så påfører jeg det bare i hele ansigtet og alle steder, og så får det bedækket overalt. Ja. Efter det så tager jeg endnu en vaskrundel, og jeg vælger så at give fugt og stimulere min hud, og det gør jeg med Altis ansigtsrens fra Matas, som jeg er vild med. Nok derfor er der kun halvdelen tilbage, og den påfører jeg så i hele ansigtet, og den stimulerer min hud, så den er klar til næste trin. Ja, når jeg så har gjort dette, tager jeg min nye produkt, som er en skin tonic og en lotion i en. Det har min far valgt fortalt mig der. Jeg kan ikke læse fransk. Og den er blevet min yndlingsprodukt. Og den påfører jeg også på en vatrundel. Og så tager jeg den i hele ansigtet, og den har sådan en slags honningkonsistens. Det er ret svært at kontrollere, den har sådan en lille vatrundel. Men ja, den påfører jeg så i hele mit ansigt. Og den giver fugt og gør min hud virkelig blød. Jeg ved desværre ikke, hvad den koster, siden jeg har fået den af min faster. Og hun ved det heller ikke. Men det er i hvert fald blevet mit yndlingsprodukt, og jeg er vildt glad for det, fordi det kan alt. Så jeg påfører bare det i hele ansigtet. Bagefter tager jeg en mild skin tonic fra Matas af, til lige at rense lidt af det der lotion af, fordi det godt gør min hud lidt tør. Jeg påfører det i hele ansigtet. Og det stimulerer faktisk også min hud, samtidig med at det fjerner resterne af makeup, hvis nu der lige skulle sidde noget. Og jeg fjerner det alt sammen, påfører det, og så er min hud virkelig ren, det føler jeg i hvert fald, og glat, og ja, alt det der. Bagefter nogle gange bruger jeg en scrub som jeg jo påfører der, hvor jeg kun har urenheder. Og den er vildt god. Garnier synes jeg jo generelt ret godt. Men jeg påfører det der, hvor jeg bumser, og venter til det er lidt tørt. Ja, nogle gange så kan det godt være lidt kedeligt at vente, især hvis man har en maske på. Så jeg sidder normalt bare på mobilen og sms'er og tulehule har jeg. Det kan tage lidt tid med den her slags maske, eller hvad man nu kalder det. Lige snart jeg er færdig, tager jeg endnu en gang Altis ansigtsrens og sørger for at få fjernet scrub, efter at vi selvfølgelig har renset min ansigt over det hele. Jeg kommer til at bruge helt vildt mange vatrundeller, når jeg skal gøre det her, men i hvert fald, min hud er frisk nu. Ja, vatrundeller. I må have en fortsat god dag, og vi ses.